Glykopil 10 er tredje produkt i serien. Den er til alle hudtyper, den øger cellefornyelsen og fjerner de døde hudceller, hvilket kan give en forværring af dine pigmentforandringer. Bare rolig, det er forbigående og varer maks 8-14 dage. Den trækker porerne sammen og giver huden en lysere, mere klar og ensartet overflade. Hvis du oplever, at produktet svier, kan det skyldes, at din hud er for fugtig eller fordi huden er sårbar. Det er en serum, og produktet skal rystes før brug. En ærtstørrelse er nok til et ansigt. Den er også god at bruge på hals og øvre bryst.